det, der gør mest indtryk, er, at man tager det helt alvorligt og siger, jamen, vi skal jo stille de her unge noget bedre i udsigt. De skal forstå og føle og se og mærke, at der er et alternativ til kriminaliteten og den gale vej i livet. At der faktisk er brug for dem, og at de kan noget. De kan ikke kun noget, når det handler om alt det ulovlige.